skal nok få lov til at få det på middag. Får du nogle aggressioner ud, Nasser? Ja, det gør jeg. Det er en god måde godt. Du slår også hårdt fra starten af. Jeg slår meget hårdt. Helt vildt. Men hvad fik dig til at starte? Det er jo ikke, altså, hvorfor valgte du ikke badminton, for eksempel? Jamen, jeg startede boksning, det ville min far ikke have. Nå. Så begyndte jeg på fodbold, og så fik jeg... Så er der flere, der sagde, at man bliver bedre til at sparke til bolden, når man dyrker karate. Ja. Så kan man lave saksespark, ikke? Havde du mere respekt, når du gik rundt i gangene, når man ligesom ved, at du har det sorte bælte? Altså, folk, der er i form, de havde respekt for mig. Hele Adam Møller, ikke? Ham og jeg, vi konkurrerede om at tage det, han kalder for armstrækninger, og det, jeg kalder for armbøjninger. Mm-hmm. han var i form. Ja. Gik han også til karate? Nej. Nej, han var jo elitesoldat. Ja. Jægersoldat. Ja, men han kunne vel også noget? Han kunne virkelig noget. Ja, han kan både tage armbøjninger og mavebøjninger. Jeg kan ikke mærke det, men det hæver. Kom nu, Maria. Har du nogensinde haft lyst til at give nogen ind på hovedet, når du er blevet angrebet sådan i pressen eller et eller andet? Ja, mange. Okay. Rigtig mange. Ja. Hvem kan vi komme i tanke om? Der kunne godt være en serie. Den, der arbejder, siger jeg. Ja. Nasser, du har en tatovering der. Hvad står der? Der står ytringsfrihed. Og her står der... Ytringsfrihed? Ja, men det har der ikke været plads til. Nej, hvad står der her? Der står bare frihed. Der står frihed, okay. Og så har jeg her... Altså, helt ærligt, Felix, kom igen, du. Kom igen, Felix. Kom igen, Felix. Der står det arabiske foråret. Jeg kan godt lide over den have. Ja. Det er jo ikke feminint, er det? Jeg kommer an på, om du sidder på en havetrakt, eller ligger med rumpen i vejret. Ja. Ej, jeg kan godt lide at dyrke og se ting gro op. Ja. Har du drivhus? Ja. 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 Jeg dyrker rigtig mange mellemøstlige grøntsager. Nå. Hestebønner og auberginer og squash. Og jeg har også et par mandeltræer. Jeg tænker, apropos dit drivhus, ja, og slå brædder over. Starter man på den milde måde med først at hakke en agurk over, og så bliver det en gulerod, og så bliver det noget bark, og så bliver det noget træ for Silvan, eller hvordan? Eller hammer man bare igennem det første hug? Jeg springer agurken over. Ja. Det gør jeg også. Hvad hedder de små arabiske agurker? Det hedder skoleagurker. Det hedder... Dem springer vi også over. Remi. Yes, Remi. Super godt. Ost, det er flot. Du skal have det brune vælte. Jeg føler mig sådan lidt Lara Croft-agtig. Og du er sort med to guldstreger. Ja. Det er det højeste? Nej. Ja, det er det højeste. Jeg er sort er det højeste, men to streger, det er okay. Er du vred nok nu? Ja, det er jeg. Er du? Ja. Vi kan godt lige lægge sådan en her på. Kan man? Hvad? Kan den ligge der? Nej, jeg vil have den nye chefredaktør. Er I klar? Ja. Ej, hvor sindssygt, Nasser. Ja, ja. Det var godt. Ja. Der røg to, sgu. Der røg to.